Here we go. Det der, det er Christian Winthers vej. Den ser ret stejl ud. Spørgsmålet er, kan man komme op ad den uanset hvilken cykel man bruger? For at finde ud af det, så har vi lånt tre cykler af Fri Bike Shop Vejle. Først har vi en racercykel med en 50-34 gearing foran og en 11-28 gearing bagpå. Dernæst der har vi en citybike med 7 gear og en bedstemorcykel med 3 gear. Ah, det er godt. Det var en hård tur. Puh. Det var ellers at gøre. So far, so good. Den er faktisk stejl fra starten af, men lige når man sådan kommer op i knækket til sidst, hvor man er rigtig træt, så tager den endnu mere til. Og så snyder vi faktisk endda lidt, fordi den fortsætter længere op ad der, men vi nøjes lige med at køre den stejle del. Hvordan går det? Det går godt. Jeg syger lidt til. Det bliver ikke mindre stejl at køre op på en lidt tungere cykel. Det var hårdt. Det var lige før, der ikke var gear nok til sidst. Problemet er, at vejen er så smal, at det der med sådan en zigzag hen over den, det kan man godt i nogen grad, men man kan ikke gøre det i lang tid nok til, at man får rigtig fået noget ud af det. Så det er bare at bide tænderne sammen og se, om vi går over det stigningsprocenterne. Hvor er du nu hverdag? Ja, jeg bor herinde, så jeg bliver nødt til at... men kun for gåben. Okay. Har du selv prøvet at teste den af, eller sådan set, hvor du kunne, hvor langt du kunne? Men det går ikke så godt. Men du har ellers gearing til det, jo? Jo. Men jeg ved ikke, om jeg har kondien til det. Så giver vi den gas. Alt hvad vi kan. Here we go. Thank you.
Oh, shit. Oh, det var hårdt. Oh, shit. Så er jeg ved at være tilbage igen. Det var så turen op på bedstemorcyklen. Men jeg manglede lige det sidste. Cyklen begyndte at stejle alt muligt. Og så da jeg prøvede at køre ud i siden, så var der ikke mere tilbage. Brufferne skal nok kunne køre opad. Altså, jeg mærker jo også selv på racerne, at det kan man godt, men det bliver en speciel tur, fordi de kommer jo med knald på ned ad, hedder den Jellingevej, derude, og skal dreje alle sammen. Hvis der kommer et stort fællevej ind til venstre, så bliver det kaotisk. Og hvis først de går i stå, så kan man jo ikke bare lige sætte sig på cyklen og cykle igen. Så det er et spændende eksperiment, men der er i hvert fald risiko for, at det bliver ekstremt kaotisk dernede.